Festingslangerne! Jeg står her med træner Jonas Dahl forud for pokalkampen mod Brabrand. Men før vi kommer til den kamp, så er der sket lidt nyt her i klubben også. Vi har hentet Lukas Enevoldsen ind. Hvad kan du fortælle om ham? Jamen, Lukas er en enorm pålidelig spiller. En spiller, vi havde inde allerede tidligt før den her sæson, og havde med i preseason, og havde med på oplevelsestur, og vi kender ham rigtig, rigtig godt. Så det er en spiller, som vi ved, hvad vi får fra, og en spiller, som også kender sine egne begrænsninger og sit eget topniveau. En spiller, som vi ved, vi kan stole på, når det er, at vi får brug for ham. Så vi er rigtig, rigtig godt tilfreds med, at det lykkedes os i 11. time, tror jeg roligt, man kan sige, at få landet Lukas. Han kommer jo til fra Brabrand, som er onsdagens modstander. Det er jo lidt specielt for ham, men hvad tænker du, det bliver for en slags kamp for os? Jamen, først og fremmest så bliver det selvfølgelig en meget, meget speciel kamp for Lukas. Han troede, han skulle vågne op i dag og stadigvæk være Brabrand-spiller, og så til aller sidst, jamen, så ringer vi til ham og spørger, om han stadigvæk er interesseret i at komme til, og lige pludselig så hans første opgave, det er at træne noget taktisk op imod, at vi skal spille mod hans klub for dagen før. Så det bliver selvfølgelig helt vildt mærkeligt. Jeg tror ikke, det er sket ret mange gange i historien, at en spiller, han har skiftet klub, og så to dage efter, så står han faktisk i kamp imod dem. Så det bliver selvfølgelig for det første en rigtig, rigtig sjov og måske også lidt underlig fornemmelse for Lukas at lige pludselig stå i den situation. Men altså, kampen mod Brabrand bliver en kamp, som vi jo selvfølgelig skal gå ind til med allerstørste ydmyghed og gå ind og forsøge, om vi kan sætte det spil, som vi gerne vil fra starten. For ellers så kan det godt være, at vi kommer ind i et værre uvær, hvis vi begynder at tumle for meget med Brabrand, forstået på den måde, at hvis vi spiller for meget til duel og går ind i den kamp, jamen så kan det godt være, at Brabrand, hvis ikke de er bedre end os, så er de i hvert fald lige så gode til den del af spillet som os. Så derfor skal vi selvfølgelig forsøge at få spillet rundt om dem og forsøge at få den, de der kombinationsspil til at køre og de opbygningsspil, som vi øver igen og igen til at køre. Det har jeg også en enorm forhåbning om, at nok skal komme til at lade sig gøre, men som jeg startede med at sige, altså, vi er nødt til at gå enormt ydmygt ind til den her kamp. Jeg var oppe og se dem sidst, da jeg vinder de 3-0 over VSK, ganske fortjent. Og i første pokalrunde mod Herting Thorsted, der var det jo, sagde du selv, nogle af de spillere, der ikke har fået så meget spilletid i sæsonen. Kommer det også til at blive sådan her på onsdag? Ja, det gør det. Og det har intet at gøre med, at vi ikke tager den her turnering seriøst, fordi det får man så altid det spørgsmål. Jamen, det er så fordi, I ikke tager turneringen seriøst. Nej, det er netop fordi, vi tager turneringen seriøst, at så kan vi også have den her mulighed for at give nogle af de spillere, som vi har på bænken i Danmarks turneringen i Nordic Bet Ligaen, få nogle af dem til at få nogle startminutter og have en formodning om, at de så på en lidt lettere måde kan træde ind, når det er, vi så står i Nordic Bet Ligaen. Og derfor har vi også valgt, at det skal være nogle af dem, eller alle dem, som ikke har fået så mange minutter i Nordic Bet Ligaen indtil videre, som skal både starte i morgen og spille rigtig, rigtig mange minutter. Så det finder jeg egentlig helt naturligt, at det er sådan, at vi i hvert fald gør her i vores klub. Godt. Tak skal du have. Velkommen.